du var lidt af en slem dreng. Nu skal vi lige have lavet om på, ikke, Carl? Sådan der! Se, så er vi klar. Ja, vi står lige her og æder noget pølse, fordi så skal vi nødvendig tune knaller bagefter. Mm. Det er jo drengerøver. Kan vi lige forklare, hvad vi skal? Vi skal have et powerfilter på min, hvis vi skal have helt ude af det. Og det her, hvad skal vi lave? Smager den godt, Philip? Vi skal lave min. Det er ikke her for helvede. Nej, ja, man. Vi skal lave powerfilter. Hvad skal vi mere lave? 70 cylinder, var det ikke 70 cylinder? Jo, jeg skulle have større cylinder på Anders' knaller. Og ja, det er ikke lige, ellers vi skal, så må vi lave en anden drengerøver. Drengerøver. Et pølre igen, vi skal lige have et pøl. Ja, helvede, mand. Okay, I skal lære den fynske slagsang. Skal vi gå i gang? Er der nogen, der kan synge med? Ja, ja. Skål, skål. Pas på dig, Nick. Der kommer en Philip. Men hvad? Hvad? Eller hvordan kan jeg få den til at køre hurtigere? Du kan få den til at køre hurtigere, men det er sådan en hurtig golf. Du er så høj, så du kører golf hurtigere. Hvad med det? Det var katrøv. Det var fuld fjertrøv, der er faktisk. Hallo boys, jeg styrer med pik. Op. Altså, Vild for helvede. Hvor se det, jeg fik jer. Hold for helvede. Nej, jeg kan ikke. Spørg for sig. Du skal ikke køre mere, du. Jeg kører hurtigt. Jeg kører hurtigt. Nej, prøv lige stop, mand. Fuck, du er psycho. Gå du, jeg tager lige nøglen nu her. Prøv lige vent, Kør, for helvede. Kør. For helvede. Kør nu, mand. Kom nu, Philip. Kom på. Ja, ja, ja. Der er plads, for helvede. Ja. Hvad er vi i gang i nu, Carlos? Vi er i gang med stråler. Så skal vi have ny powerfilter på. Powerfilter. Nå, nå, nå. Og så skal vi fjerne plumberne fra. Så kører bussen ellers bare derudad. Det er sgu i orden. Hvor der knaller den. Og så skal vi også lige se Hans Christian. Åh jo, frækker den derovre. Hvad fanden var den? Tyfon. Ja, Tyfon. Og den kører fra 30 til 80 på 2 sekunder. Jeg sværger over 2 sekunder. Jo, ej, vi skal ikke stole på Anders, mand. Han kører kraften med gal, han gør. Det er en lidt gas. Så op, han. Så er der gang i den. Det går til at kunne gøre det der. Og så døde han sgu. Den var virkelig slem. Ah, boys. Jeg har rullerne i min lomme. Ja. Og det er 600. Måske var fordi, der sad 4 mennesker på. Det er 9 grams ruller. De er tunge, men fordi dem vi har her, det er 7 gram. De passer ikke helt, tror jeg. Passer ikke i. Og de kræfter, ej, ja, vi mister topfart på dig, og det går ud for helvede ikke her på fart på Fyn for satan! Det er jo kratte, vi kan godt glemme knap. Vi skal kratte jer med de knaller, der til at køre hurtigt, mand. Det kan være bøssehomolorte, lyserøde lortepis, det er. Kasper, ja. Det klipper vi lige ud af. Åh, shit. Så er det på med lortet. Beklager, det var bare lige pjatter, jo. Ja, det var lige pjatter. Så er der sådan en lille cylinder. Fis her. Hvor er det en lille cylinder, mand? Nu må I tage det roligt, ikke? Vi skal nok have rullerne tilbage til Johannes. Prøv at mærke, hvor brandvarme de er, de kugler her. Ja, er ligesom dine kugler. Lige så brandvarme som ham. Skal vi være med at ødelægge det hele, mand? Vil du have dem i lommen, eller hvad? Hvad skal vi gøre med dem? Hvad skal vi gøre med dem? Læg den i lommen, du. Så kan jeg vil hellere få den i det. Med 80. Så skal Philip ud og køre på det. Chille. Hvad siger I til det? Det er rigtig aggressivt. Det er jo han ikke er vant til. Ja, der er lidt gang i den. Det er jo så pukke, jeg vil sige selv. Og det er ikke halvøj, altså. Skal du også ud og køre, Alex? Ja. Hvis jeg altså får lov. Ja, det gør du. Det er bare fordi, jeg tænker Philip nemlig ikke, og jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg er ikke væltet. Jeg er en. På en knaller, som ikke engang kører. Nå, Anders, hvad er du gang i her? Ja, jeg skal lige pille lidt brændt. Nå. I luftfilter. Nå. Det er jo ikke sådan, når der er begrænsninger på lortet. Du har da daddy. Det skal jeg nok smække. Hold kæft, ikke har ligeret, mand. Nå. Det er hele, der skal på spot. Philip, jeg synes lidt, du dukker lidt til af det. Nej, det er fordi, det er så bøst. Du kører bare. Bare kør, Philip. Hey, filmer vi? Ja, for helvede. Du kører, Philip. Ja, den kører jo, hvad fanden kører den? 80. Nå, sindssygt.
Så for satan! Der kommer faktisk mig en politimand. Ja, trænet til at gå efter forbrydere. Så ulovlige knaller. Ja, ulovlige knaller. Det har vi ikke noget af jo. Vel, Alexander? Nej. Jeg vinder sgu ikke her på fyn. Nej. Det er jo helt lovligt det der. Vi skal bare lige... Det er rigtig putrøv. Vi er bare i gang med at putte skiven så på igen. Så kom Philip tilbage igen. Hvad, Philip? Har du væltet? Nej! Nå! Hvordan slår jeg, mand? Skal du køre nu, Alex? Jeg vil gerne prøve den. Ja. Jeg anbefaler dig til at lade være, men... Ja, det gør jeg. Fordi du aldrig... Har du sådan nogensinde prøvet at køre en almindelig scooter? Carl Løkke, det er bare... Det her, det er... Det er svært. Det der, det er fucking farligt. Den her er svært. Jarrrr! Skål, Philip. Så det er jo bare fjol nok. Så er Silas 6-maskinen skulle komme. Det er fandme i orden. Ja. Og han tager PMX med det hele. Hvad? Du sidder bag for mig. Ja, fandme ja. Giv den en ordentlig hånd. Du skal... Kig dig igennem, du kan venstre! Hvad laver du, Philip? Så skal vi... Det er jo et maskineri. Ja, det er det. Det starter med bare. Ja. Så skal vi kravle i en mur og køre, eller hvad gør du? Yes. Det er sgu i orden, Silas. Filmer kameraet. Ja, det filmer, det filmer. Er du klar for at se? Ja. Ja, så holder vi med mave. Jo. Så kører vi. Mike har det også op ad bakken. Jeg bliver sammen med kæreste. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ej, stop! Stop. Jeg sagde det jo! Det er godt, du ikke ser med i vejret, mand! Kasper Anders, ikke? Jeg tror... Surprise, motherfucker! Who had my flush the toilet after have a shit? You still so porno, man. Gå nu væk! Hallo, for det er fucking lortekamera ud, man. Jeg har talt om det her før. Jamen, jeg vil sgu gerne se porno. Det har vi jo stået til i går, Alexander. Du skal sige ja. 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 Jeg har talt om det her før. Ja. Jeg gider ikke sige det flere gange. Forstår du det? Nej. Jeg gør, hvad jeg vil. Idioten, man. Lad være med det der. Jeg bliver fucking sur. Jeg bliver fucking sur. Jeg bliver fucking sur, sagde jeg til dig. Jeg bliver fucking... Du kan lade være. Lad være, sagde jeg! Nå! Prøv at tænke hovedet fra dig, mens jeg kaster ned for. Det er Thor fra det Skal jeg prøve dig, Thor? Thor! Prøv at det Asla, og så bum! Det er bare, at du skal have det bedre radio. Du kan også smide 17,5 mm på. Ja, det styrer du bare. Jeg har ikke styr på det der. Hansi, du må have mig meget undskyld, men jeg skal sætte mig andet ud og pisse. Nå. Ej, vi kører det! Flaskram! Flaskram! Ja! Du er så... Det er en våd drøm, Kasper. Det er en våd drøm, som jeg ser din søster, Kasper. Flaskram! Flaskram!
Ej, ikke ud på gulvet! Ikke spild sodavand, man! Prøv at hjælpe på et andet værksted i spasser. Nej, giv den til mig, giv den til mig. Jeg har en færre mand, den her. Giv den til mig, den her. Kasper, der er værd. Altså, du får en artist. Tag sammen med din værk. Hallo, I er på en anden mands grund i spasser, men det er ikke jeres sted, for fanden. Kasper, du får med ham. Fucking idiot.